Jeg hedder Trine Just, og jeg har firmaet Just Job. Ved du, hvordan du bevarer motivationen som ledig? Nogle gange, når man er ledig, så oplever man, at ens motivation for at søge jobs, den svinger rigtig meget. Det er min erfaring, at i starten, når man er ledig, så har man al den motivation i verden, der skal til. Man tænker, at det skal simpelthen være løgn det her, og man giver den en skalle med at søge en hel masse jobs. Og så undervejs, som tiden den går, så begynder man så at få afslag på afslag. Og det demotiverer. Det er simpelthen så træls at få. Og hvis man er rigtig uheldig, så får man ikke engang svar. Så ligger der sådan en masse ansøgninger rundt omkring, som man ikke rigtig ved, om der er nogen, der har set, eller om det bliver til noget, og hvornår kan man reagere på det igen. Og det er super træls, og det er demotiverende. Den måde, som jeg opfordrer folk til at søge på, det er, at i de perioder, hvor man kan mærke, at man er på toppen, det går opad, der søger man en hel masse jobs. Man sender en rigtig mange ting ud, man tager fat i hele sit netværk, man prøver at gøre alle de ting, som alle lærebøgerne siger, og alle de kloge hoveder siger. Man giver den en skalle simpelthen med at søge, fordi det er på det tidspunkt også, man har mest mod på det, man synes, man har mest at byde på. Så sker der det, at ens motivation den dykker, og man ligger og roder lidt rundt nede i en bølgedal, og synes, der er ikke rigtig nogen, der har brug for mig, og jeg kan jo heller ikke noget, og der er sikkert en masse, der er bedre end mig, og alle de her tanker, man kan få, når man er arbejdsløs. Når man ligger dernede, så tror jeg, det er vigtigt, at man bliver ved med at søge et par ansøgninger om ugen, som man nu skal, men at man derudover også bruger rigtig meget tid på ting, som gør en glad. Man skal dyrke sin fritidsinteresse, uanset om det er frimærkesamling, eller det er triathlon, eller om det er at spille luftgitar, eller gå ture, eller meditere, eller hvad det nu kan være, man synes, der er rigtig, rigtig fedt. Og så skal man omgås med mennesker, som gør en glad. Når man er arbejdsløs, så har man ikke råd til at være overbærende over for alle mulige, der suger på ens energi. På det tidspunkt, der skal man være lidt egoistisk og trække sig lidt fra de ting, som man synes, det er simpelthen for hårdt at være sammen med. Der skal man finde folk, som siger, at man er god, og som gør en glad, og som giver en energi. Og så skal man dyrke den energi, man får af det, og omsætte den til noget jobsøgning. Jeg håber, at du kan bruge den her lille video til noget, og så ønsker jeg dig rigtig meget held og lykke med din jobsøgning. Det skal nok lykkes, det er jeg helt sikker på. Hej!